Hold. Det er så. Ja, der er helt lukket. Så fik jeg en sms. Jeg vil optage. Der vibrerede den. Der vibrerede den. Jeg fik en sms der. Okay. Jeg ved, hvad det var. Der kommer den igen. En af de sidste gange, vi sejlede fra Göteborg, vi var deroppe til en uge, og så hele havnen sammen om at bruge penge på... Jeg ved ikke, hvornår man skal billeder, hvornår det er. Det er for sent nu. Det er så fedt, når den kommer op, og den så spreder sig. Jeg var ikke sikker på, det er også noget. Det er så fedt, når den kommer op, og så de spreder sig væk. Slap af. Det er vildt, så lang tid lyden kommer bagefter. Jeg står bare og venter på det bank der. Så går jeg måske ikke. Og det er langt væk. Ja, det er meget normalt. Det er rent fysik. Det er rent Det ved du alt om. Det er en kraftgang i vej. Shut the fuck up! Hvor siger der ingenting den over Jersey derovre? Prøv lige at tage billeder. Hold da op! Det ser mere sygt ud på telefonen. Ja, det er vanvittigt, det der. Hvad fanden laver de der? Det er ikke din, altså. Det er så desperat. Som en åben bog, der. Ej, så længe luft af sker på en rigtig situation, der. Det er næsten lige så godt som det. Det der, det er jo et vanvittigt. Prøv at se den her store sorte rødsky der. Den er små rødsky. Det er næsten lige så fedt som at se kanon. En gang til. En gang til.